Sandbag, get up. Jeg skal op og stå med sandsækken. Så jeg ligger mig ned med sandsækken ved siden af mig, trækker den over, ligger den op over min skulder, armen ind over, ligger modsat arm ud til siden, bøjer samme ben, som jeg har sandsækken i, ruller om på albuen, kommer op på albuen, trykker mig herfra op på hånden, rykker hånden ind under mig, løfter mig op, så jeg har løftet min hofte og balle, trækker benet ind under, sætter knæet i og rejser mig op. Tilbage ned på knæet, sætter hånden i, løfter mig op, vender rundt, ligger mig ned. Det er én gentagelse. Bytter rundt, ligger sandstikken over på den anden side, bytter rundt på benene, bøjer samme ben som sandsækken ligger i, ligger armen ud til siden, ruller mig op på albuen, vægten op på hånden og den, det bøjede ben, trækker benet ind under, sætter knæet i og rejser mig op, kommer ned igen, sætter hånden i, skubber ud foran og lægger mig op, armen ud til siden, bøjer benet, trækker op med mavemusklerne, hånden ind under og kommer op og stå.